bane. Og vi skal så videre med katalog nummer 3, Dolly Havemark. Ligeledes efter blodårets udnytte i moren af her First Lady Frydsholm, som er efter Ravage Tilbud, og mormors far er Danae Frydsholm. Den er ejet og oprettet af Kate Petersen i Fredsleder, og den er født den 22. maj. Glemt vil sige, at det første fødselsdag, der var født den 23. maj. Det her det er altså en dobbeltfødsel, i navnet jeg nok også indikerer. Og på bane 1, katalog nummer 56, det er Jakas Don Lure. Far er Blue Don Romantic. Mor er det H-hoppen Luna. Morfar er Fuldblodshængsten Lovis Crusader. Og han er ejet af Jan og Karina Kofod Nielsen i Nordjylland. Og vi kan fortælle om katalog nummer 56, at han er til salg. Katalog nummer 56, Jakas Don Lure. Ligeledes efter Luros Don Romantic, med Lovis Crusader, Fuldblodshængsten som morfar. Et passende stort, ædelt og højstillet følge af fremragende type, der er store rammer i følget. Der er et godt fundament, lemmerne passende fører tørre. Der er en taktfast og rummelig skridtbevægelse. Der er en fremragende trav- og galopbevægelse med stor aktion bagfra, dejlig hase arbejde og kommer godt op i sin forknæ, og der er en rigtig god balance. Vi vil gerne se følge i finalen. Og det er jo selvfølgelig Pingste afdelingen, og det er